Hej venner. Jeg håber, ej, hvad sker der for mig? Hej venner. Jeg håber, I nød den lille training session, som ikke var ryg. Jeg kan lige mærke til, at det ikke var ryg. Jeg er lige kommet hjem og har lige spist en hel masse. Og jeg har gjort noget dumt. Jeg har ikke nogen ryggrad, venner. Jeg gik rundt i byen, mens jeg ventede på bussen hjem. Og så er der en pæn ung mand, der stopper mig. Og begynder at snakke om hjerteforeningen og alt sådan noget. Og det er jo egentlig en meget god sag. Men jeg er på SU, skal vi lige huske. Og jeg har ikke super mange penge. Men fordi han er så pæn, så får jeg sagt ja til et abonnement i hjerteforeningen. Og han var sgu en god sælger. Altså han vidste fandme, hvad han lavede. Han tegnede en der lille hjerte. På min kvittering. Hvorfor har jeg ikke nogen ryggrad? Ej. Nå. Men nu støtter jeg åbenbart hjerteforeningen. Ja, så det var bare lige det, jeg ville dele. Lige gør jeg opmærksom på, hvor nederen et menneske jeg er. Og hvor svag min ryggrad egentlig er. Jeg tror ikke, jeg har den faktisk. Den er væk. Så ja, det var bare lige det. Det er en lille anekdote. Så ja. Jeg skal i gang med at læse nu. Det er 10. overspringshandling eller sådan noget, jeg laver. Så ja, læsning. Nu sidder jeg lige her og prøver at se, om jeg kan afmelde mit abonnement. Og så kommer jeg jo lige til at kigge på hjertet igen, så nu kan jeg ikke komme til det. Hvorfor er jeg så svagt et menneske? Han var også bare så pæk. Fokusere, Katrine. Læs dine lektier. Hej, venner. Det er nu mange timer senere. Hvad? Timer senere. Og jeg står og er ved at lave aftensmad. Jeg er ved at lave spaghetti squash, som basically bare betyder, at jeg bruger squash i stedet for spaghetti. Hvad er der i vejen med spaghetti, spørger måske? Ingenting. Jeg elsker spaghetti. Spaghetti er godt. Men jeg er rød. Jeg er virkelig dårlig til at få mine grøntsager, så at bruge squash som spaghetti er bare en rigtig, rigtig fin måde at få dem ind på. Ja. Det jeg egentlig ville var at dele med jer en lille ting, jeg skal afprøve. Jeg er blevet tippet af min mutti om, at hvis man lige lader squashen ligge i kogende vand i et halvt minut, så skulle det blive sådan mere al dente-agtigt. Så det prøver vi lige. Lad os se, om Mutti har ret. Først skal vi lige have masser af kæmpe på. Jeg har ikke sovet særlig meget i nat, så jeg virker måske en lille smule overtræt. Men skide der med det, for nu skal vi spise. De ser mere al dente ud, end når jeg plejer at lave dem. Sandhedens... Ej, okay, hvor lange er de lige, de her? Det ser hun, at de går. De er meget mere al dente. Meget mere rigtig sådan pasta-agtig. Jeg vil spise min mad, og så vil jeg slutte den her video for nu. For jeg skal videre på arbejde lige om lidt. Så ja. Tak fordi I så med. Hvis I er rigtig søde, så subscriber I til min kanal. Det vil virkelig, virkelig betyde så meget for mig. Altså, I aner ikke, hvor meget jeg sætter pris på jer. Like også gerne den her video, og smid en kommentar, hvis I har nogle spørgsmål eller andet. Og så ses vi bare i min næste video meget snart.